Han synes, der var sådan her helt. Power. Nej. Come on, chicken. Det er ikke så imponerende det her vi ser her. His driver's window's open! He's got his window closed. He's got your window open. Jeg tror de alle starter de drenge der. Jeg tror det er så rigtig små kostskoledrenge fra England. Nu sidder de og brokkes over at de har glemt at lukke vinduet. Her er de blevet beskidt. Og lige lidt så er jeg kædet ikke længere. Ja, men vi nåede jo ikke den sidste solnedgang over Sahara. Men som I kan se ude i mørket, så kører der lige et par biler på vej ud. Og det er sådan, at Jakob og jeg, vi har været på sightseeing. Spændende. Og det her, det er simpelthen den øverste top af Erik Tjepi. Så skal vi derop stå, Jakob? Det var hårdt. Der er det næste top. Det er flot. Der er så en 3-4.000 km ned til, at det holder op at være, så er det igen. Helt ufatteligt. Nu kommer han sgu alligevel ned. Why? That's usual Monday night. This is all I guess he'd turn up. Here comes Freebie. I can smell something. That's like... Der kommer øl på bordet, og masser af musik.
Jacob. Jeg har fået noget for gang i videokameraet. Du har taget noget, gør det. Ja. Men det er næsten ikke til at se, at det er for mørkt. Bare vores team body. Det er super godt prøve.